Hallo så alle sammen, og hjertelig velkommen til dagens video og glædelig Halloween, fordi i dag er det den 31. oktober, det er lørdag, og det er også Halloween. Og derfor så tænkte jeg, at vi skulle samle en hel masse af mine simmer, som jeg har brugt igennem tiden, og så skal vi altså holde Halloween. Det er selvfølgelig lidt uheldigt, at det lige begyndte at regne lige midt i det hele. Det tror jeg simpelthen, at bedstemor Makinui hun skal gøre noget ved. Bedstemor Makinui hun er nemlig lige her. Og det der er sket, det er simpelthen, at jeg har samlet en hel masse af mine gamle simmer. Alle dem, som jeg har brugt i mine serier og i forskellige videoer. Eller ikke alle sammen, men i hvert fald 16 forskellige af dem. Og så bor 8 af dem i den her husholdning, og så bor 8 af dem i en anden husholdning. Og så har jeg lavet klubber og inviteret dem på besøg. Men jeg synes simpelthen lige, vi skal præsentere de simmer, der er her. Det her, det er bedstemor Makinui. Hun og Akila Sulani, det var simpelthen de første simmer, der var med i Havfruernes Kald. Det er ligesom dem, der er hovedpersonerne. Og bedstemor Makinui, hun døde jo på et tidspunkt. Og Akila, hun døde i sidste episode. Hvor er Akila henne? Hun sidder simpelthen lige heroppe. Og hun er blevet ung igen. Jeg har nemlig taget den version, som jeg lavede, lige da jeg satte dem ind i spillet. Så helt tilbage fra episode 1. Og her, der har vi simpelthen Gurli Genetik. Og Gurli Genetik, det er jo verden i vores allesammen yndlingsdating-show, Ekstrem Dating med Gurli Genetik. Og hun skal bare gå ud fra det toilet lige nu, fordi Vera Funny, hun skal altså på toilettet. Og Vera Funny, hun var med i den video, hvor jeg prøvede at få hende til at dø af grin, og det skete også. Hun er en super fancy pige. Så er der jo selvfølgelig vores allesammens favorit, Jerome Davis. Det er manden med de mange børn, eller forbryderen med de mange børn. Han startede som en gemen kriminel, og så endte han med at få over 100 børn med alle mulige forskellige damer i hele nabolaget. Og hans eventyr, det er faktisk ikke færdigt endnu. Men jeg har efterhånden lavet en del videoer med ham, hvor han bare har fået børn med en hel masse forskellige kvinder. Så er der jo Lima Tyttebær, som skulle prøve at få... Lima Tyttebær, som skulle prøve at få børn med manden Melen. Og det gik super godt for hende. Og vi har altså også taget manden Melen med i dag. Både fordi det er Halloween, og så fordi altså, han er en dejlig mand, ikke? Og her sidder han sammen med Maddie Temper, som var hende, vi skulle prøve at få til at dø af vrede. Men det, der skete i virkeligheden, det var, at vi fik alle andre til at dø af vrede. Og til sidst i den her husholdning, der har vi Betsy Crush. Og det var altså hende, der blev smadret af en seng. Og det var faktisk den første af de videoer, hvor vi får folk til at dø af forskellige ting. Og her, der har vi altså Ryder Goodsong. Og Ryder Goodsong, hun døde simpelthen af gnaverfeber. Det var altså også en af mine favoritvideoer i den serie. Og så er der Gracie Mae Davenport, som har fået barn med påskeharen. Det var sådan en hyggelig påskevideo, og jeg tror faktisk, hun er gået lidt i stå lige nu. Jeg tror, vi har glemt at sige velkommen til alle de simmer, der står herude. Og jeg har altså også taget de tre simmer, som var med i min Grønt er Skønt-serie. Der er Asta her, og så er der Katinka her. Og Baxter, han må også være her et eller andet sted. Men mens vi lige venter på, at vi kan finde Baxter, så kan vi altså også lige hilse på Mac Cheeselot, eller Mackerel Cheeselot. Makrel masser af ost. Han har været med i et par videoer. Han har været med i den video, hvor han skulle få den hemmelige ostetogstræben, og så har han været med i en video, hvor han skulle prøve at leve af ting, som han havde fundet i container, udelukkende det. Det var altså også bare sjovt. Og så har vi altså også Flora Fluesvamp, og hun var med i en video her tidligere på ugen, hvor hun prøvede at blive spist af fluer. Altså hun døde simpelthen af, at hun blev spist af fluer. Det var sindssygt. Og der var Baxter simpelthen. Jamen velkommen til Baxter, det er dejligt, at du gad at dukke op. Han var så også med i min Grønt og Skønt serie. Alle de her videoer, som jeg snakker om, de ligger stadig på kanalen, og der er simpelthen Sims playlister og ting og sager inde på kanalen. Der er masser at dykke ned i, hvis I mangler noget at se. Men i dag skal vi altså holde Halloweenfest. Eller ikke fest som sådan, men jeg har lavet sådan en helligdag i morgen, der hedder Halloween. Og det er jo sådan, at man selv kan gå ind og tilføje helligdage, hvis man har den pakke, der hedder årstider. Så kan man klikke på en dag, og så kan man sige tilføje en helligdag. Og så har vi simpelthen bare lavet en, der hedder Halloween. Der er også mulighed for, at vi kan lave en grusom fest, men indtil videre så tænker jeg, at vi bare holder helligdag, og så har jeg sat nogle ting, som der er traditionelle for den her dag. Og jeg ved godt, det er ikke traditionelt, at julemanden dukker op, og det er ikke traditionelt, at påskeharen dukker op, men de to har vi altså også mødt i mine videoer. Så jeg tænkte, det kunne være en ekstra sej ting, hvis de også kom. Og derudover så er det genganger natten, der er noget med spøgelser og vampyrer og rumvæsener, det er totalt Halloween-agtigt. Så skal man have kostymer på, mega Halloween-agtigt, og så er det slik eller balladedag. Det er en fantastisk tradition, og jeg har faktisk for noget tid siden downloadet en grund fra galleriet, som er rigtig Halloween-agtigt. Så jeg tænker, i morgen er det Halloween, så tager vi derop. Men altså, indtil da, så har vi jo frie muligheder for at få de her simmer til at lære hinanden at kende. Det kunne da være, at Jerome Davis han skulle prøve at få barn med Akila. Der er simpelthen masser af muligheder. Han kan da i hvert fald prøve at lære hende at kende og lige flirte lidt med hende. Altså, hun er bare ikke klar til det, hun er smuttet.
Det er lidt uheldigt, at vi har taget Mackerel Cheeselot med, fordi han kan faktisk ikke rigtig lide mennesker, så han står bare for sig selv og ser fjernsyn. Han er ved at se et meget spændende madlavningsprogram med en, der laver en kalkun, sætter den i ovnen. Det er ren bedstemor, det der. Jerome Davis, han har simpelthen fået overtalt Akilah til at snakke med ham. Hvor er han heldig? Så kan han jo lokke hende, for den egenskab har han jo. Så kan han løfte hendes humør, og så kan han også lære hende at kende. Og så får de simpelthen lov til lige at snakke lidt sammen. Så kan det være, at gurlig genetik kan vurdere, om de passer godt sammen. Jeg tror, at Betsy Crush og Flora Fluesvarm, de kan blive bedste venner. De er begge to døde på meget mærkelige måder. Og så tror jeg altså, vi skal have Vera Funny til at skære et græskar herop. Skildret. Oh ja, lad os lave et skildret græskar. Og gurlig genetik, hun sidder bare og spiller krigsspil. Wow, det ser vildt ud, det der. Og Maddie Temper sidder også ved computeren. Og Asta og Gracie Mae Davenport, de sidder her og snakker sammen. Det bliver simpelthen bare sådan en hyggelig Halloweenfest i dag. Okay, jeg håber ikke, hun skærer sig. Jeg satser på, at hun har været spider, da hun var barn, så hun har lært at bruge en kniv. Og Marke, nu er jeg gået i seng. Jamen, det er også hårdt at være gammel. Det er jo sådan lidt, der er kun 3 senge i det her hus, så de må lige deles lidt om det. Så er der en, der kan sove i badekar. En, der kan sove på gulvet. Eller mange, der kan sove på gulvet. Men jeg tror faktisk, jeg vil vende tilbage i morgen, hvor det er rigtig Halloween. Det kan godt være, at nogle af dem skal have lov til at sove lidt. Og ellers så fikser vi lige deres behov, inden vi holder Halloween. Og så har datoen skiftet, og nu er det tid til at fejre Halloween. Og jeg fik jo ikke lige nævnt det, men det er faktisk det her Halloween-hus, som jeg byggede for et par uger siden. Et par dage siden, det ved jeg ikke. Det er ikke så lang tid siden, jeg byggede det her hus. Og nu skal vi holde Halloween, og det vil sige, at vi skal tage alle vores klubmøder, og så skal vi simpelthen flytte dem op på den der grund, hvor vi skal holde Halloween. Jeg tror, jeg tager Marke Nui, og så siger jeg, at tage så mange med som muligt. Hun kan ikke tage så mange med. Men vi tager så mange med som muligt. Og så lad os gå herop. Okay, så har jeg fået nogle af simmerne herhen, og så tænker jeg, at vi lige tager og starter klubmøde her med alle de 3 klubber, jeg har lavet. Så får vi nemlig alle herhen. Sådan! Der er så ikke lige alle, der har deres pæneste tøj på. Velmanden, Malene. Sådan. Okay, den her grund, det er en rigtig Halloween-grund. Og jeg har fundet den på galleriet. Den er lavet af Ima J. Unknown. Ima Junk Known. Det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald en super fed grund. Og nu skal jeg faktisk indrømme, jeg har ikke kigget nærmere på den endnu. Jeg har bare set, at alle er på vej væk. Hvorfor er I på vej væk? Hallo, vi holder Halloween her. Det er også bare taberne, dem der. Vi holder klubmøde her. Og hvad har vi af muligheder her? Der er en hel masse græskarskærbord. Wow, der er mange. Det kunne være, at vi skulle holde sådan en helt græskarskærkonkurrence. Så er der også noget, hvor man kan sidde og tegne, men vi er ikke rigtig børn. Så er der også noget, hvor man kan male. Så kan man lave blomster. Åh, det er lige Marcanu i det her. Så kan man kaste med hestesko. What, det ser sindssygt ud, det her. Det er jo mega fedt. Hvad kan vi lave her? Der kan vi kigge på sådan nogle, og så kan vi spille dart. Okay. Hvad er det her? Nej, det er basketballs, der er ild i. Ja, det ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg er for noget. Så er det meningen, man skal kunne spille basketball, men jeg ved ikke helt. Ja, vi kan spille basketball her. Så er der store hallenballer. Og så er der simpelthen sådan en lille petting zoo med en hel masse dyr herinde. Ej, det er mega hyggeligt. Jeg ved godt, det kun er statuer, men det er da mega sejt. Prøv lige at se. Så er der en masse haner og en høne. Burde det ikke være omvendt? Det tror jeg, det burde. Og så er der katte herinde. Og der det er lamaer og hunde. Og kaniner og ænder og grise og heste. Ej, hvor er det sindssygt lavet, det her. Så er der et bål her. Og her der er nogle hvad? Når det er kasseapparater, eller hvad? Jeg tror ikke, det er meningen, man skal bruge dem her, men det er vist nok et eller andet med, hvor man kan sidde og råbe højt. Måske. Så kan vi grille, når vi bliver sultne. Og så er der et græskarbed heroppe med en hel masse græskar. Et skakbord. Hvad er det her? Det ligner seriøst bare, at man er inde hos sådan en gypsy. Hvad hedder det? Hun er en... det er en spåkone. Ja, det er Maren, der er spåkone. Altså Maren, hende har Jerome Davis altså fået børn med et par gange, ikke? Og så er der også de her små skeletter. Eller kranier. Okay, Maren er spåkone. Så nu er det Maren, der skal vurdere, om gurlig genetik og manden med lægen er et godt match. Okay, den næste reaktion fra hende er svaret. Okay, jeg tror, det er et godt match. Hun smiler. Ja. Jamen, så held og lykke med det, gurlig genetik og manden med lægen. Så er der et lille toilet her. Bare sådan en enkelt bås. Og så er der en bar her. Hvem skal stå i baren?
Det ved jeg ikke. Vi ansætter en eller anden. Og så kan man købe frugt her. Ej, men altså, hvor er det vildt lavet? Prøv lige at overveje det. Det er bare enkelte frugter, som der er kommet fra et træ, der ligger her. Glødekugle. Hvad er det? Jeg er ikke sikker på, at det er noget, vi skal spise. Men måske kunne vi prøve. Betsy Crush, du er altid så uheldig. Kan du ikke lige prøve at komme og spise en glødekugle? Der står også en plante her. Hvad er det? Det er et æbletræ. Er det meningen? Okay, Betsy, du kan ikke bare løbe, hallo? Jeg skal da lige se, hvad der sker, når du spiser det der. Haps. Okay, hun blev glad, fordi det var kun okay afgrøde. Okay, så der sker ikke noget fancy, men det kunne da være sjovt. Der står sådan en flamingo her. Og så er der en patchy. Oh! Det er jo faktisk også sådan, så man kan få den til at blive levende, men det tror jeg ikke rigtig, vi har tid til i dag. Men vi kan snakke med den. Undersøg den. Det kan vi så ikke rigtigt, fordi der er helt lukket ind til. Man kan ikke komme ind til ham. Men så kan vi jo eventuelt... Oh, vent. Vi kan pynte op her. Ej, det kan vi ikke. Fordi vi ikke ejer grunden. Men vi kan tænde bålet. Det gør du, Betsy. Det er simpelthen det vildeste, det her. Altså, den her grund, den er over al forventning. Wow! Hvad med at sætte ild til dig selv, Betsy? Så kan hun brænde penge, fordi vi har masser af penge. Dem har jeg snydt med. Så er det sagt. Så kan vi skifte farve på ilden, så den er... Den skal være... Okay, wow. Det brænder lidt. Magenta. Så hun kastede et eller andet i. Oh, wow, sindssygt. Men hvordan ser den her grund egentlig ud, sådan, når man lukker den helt af? Wow. Det er så godt lavet, det her. Jeg er totalt overrasket. Det er mega fedt. Det minder mig faktisk lidt om, hvordan de der offentlige grunde var i Sims 1-pakken, der hed Make in Magic. Det var min yndlingspakke. Jeg elskede det. Okay, Maginui, hun skal hen og lave blomster. Åh nej, nu regner det igen. Akila, den fikser du den her gang. Vi skal simpelthen ikke have regn her. Åh nej, vent. Den her version af Akila er jo ikke havfru endnu. Det var hun jo ikke fra starten. Det var sådan en total fødselsdefekt. Jamen altså, så er det Maginui, der gør det. Så må hun afbryde sin blomsterbinding. Sådan der. Så får vi altså bedre vejr igen. Maginui, hvorfor virkede din havfru? Den virkede. Jeg skulle lige til at spørge hende om, hvorfor den ikke virkede. Men så var det, fordi jeg var utålmodig. Okay, hvem skal male? Det tænker jeg, Vera Funny skal. Hun kan lave et legesygt maleri. Og Akila, hun kan vel lave et selvsikkert maleri. Så kan vi se, hvem af dem, der laver det pæneste maleri. Prusit? Okay, jeg glæder mig mega meget til at se, hvem der laver det pæneste maleri. Skal vi have lidt flere til at være med i konkurrencen? Betsy, hun kan lave et matematisk diagram. Okay. Men Malene kan også lave et selvsikkert maleri. Hallo, hvad laver I? Hvad med at sætte den der væg ind foran mit hoved? Jerome Davis, han er flov. Hvad han lavede? Har han nu flirtet med nogen, der ikke... Ej, han har stjålet. Hvor pinligt. Det er simpelthen pinligt. Han kan ikke lave et flovt maleri. Det kunne ellers være fedt. Han kan lave et selvsikkert maleri. Jamen så sætter vi dem simpelthen til at lave en masse malerier, og så vurderer vi lige, hvem der har lavet det bedste, ikke? Okay, Maginui, hun er altså også gået i gang med at male, men hun snyder, fordi hun har taget lærred, der er dobbelt så stort som de andres. Men jeg tror altså ikke, det bliver bedre af den grund. Hun er heller ikke færdig. Jo, hun er færdig med sin blomster, så er det nok derfor. Så tilføjer vi lige en vase. I hvert fald, når hun er færdig med at male. Okay, så jeg tror, at Kila er færdig med at male. Hun har lavet det her. Og Vera Funny er også færdig med at male. Ja, kreativt. Betsy crushed hendes matematiske diagram. Det ser lovende ud. Jerome Davis, han gør sig virkelig umage. Jeg er sikker på, at det er, fordi han gerne vil imponere Akila. Tror I ikke det? Og manden Malene, han har taget kåben af, og så er han simpelthen bare i gang med at male den dejligste løve. Okay, Maginui, har du nogensinde øvet dig? Hvis du skal lave det, så lav det lige færdigt, ikke? Hun har fået lavet den her vase. Jeg tænker, hun kan sætte den til salg på Plopsy. Okay, så er alle færdige med deres malerier. Hallo, så træder vi tilbage, så er det cykel dertil. Ej, det er altså lidt kort at cykle. Bare gå dertil. Og manden Malene, du skal også væk derfra. Vera Funny, du skal ikke sabotere konkurrenterne. Derover. Okay, lad os lige kigge på det, ikke? Hvem har lavet det flotteste maleri? Er det Maginui, som er diskvalificeret? Eller er det manden Malene? Eller er det Vera Funny? Er det Akila? Er det Betsy Crush? Eller er det Jerome Davis? Altså, jeg vil sige, det kunne godt lide en kunst, det her Jerome Davis har lavet. Men det er altså bare, han har kastet lidt med noget maling på et lærred. Jeg kan ikke helt beslutte mig for, hvad for en, jeg synes, der er pænest. Men skriv lige som en kommentar, hvilken en, du synes er pænest. Hvis du ikke kan huske navnene, så skriv bare fra 1 til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så kan vi altså også lige få bedømt det. Okay, men nu tror jeg faktisk, det er ved at være tid til, at vi finder nogle kostymer frem. Bedstemor Maginui, hvad skal du være klædt ud som? Jeg kan jo ikke navnene på alle dem her. Jeg ved ikke, hvem de er.
Hun skal være Heppekors pige, helt sikkert. Gurlig Genetik, hun kan være en rumsheriff. Jerome Davis. Han kan være en skurk, fordi han er lidt en skurk, ikke? Okay, vent. Okay, det her, det var rumsheriffen, eller hvad? Hvordan ser Makanuri ud? Hun er ikke skiftet endnu. Hallo. Sådan der, så er hun Heppekors pige. Hvad med Lima Tyt? Åh nej, Lima Tyt er bare gået i seng. Ved I hvad, vi snyder lige med hendes behov, så hun bliver glad igen. Det går ikke, at hun sover Halloween væk, vel? Så går hun tage kostyme på som prinsesse Leia. Det er hende der fra Star Wars. Ej, vi skulle have haft hende der fra Star Wars med. Der var ikke lige plads i husholdningen. Sådan der, nu har vi hende in spirit. Hun har godt nok blå øjenbryn, men det går nok. Så er der Vera Funny. Vera Funny, hun skal være lama-hjørningeholdets maskot. Ja, sådan. Og så kan man bare overhovedet ikke se, hvem hun er. Hvem ringer til Jerome? Nej, vi skal ikke til... Jo, Jerome, han vil altid gerne tage imod penge. Altid. Den er fin. Hvad skal Akila være klædt ud som? Hun kan være en stuepige. Wow, hun ligner en simmer fra Sims 2. Wow, det er faktisk et rigtig pænt outfit. Må man godt have det på til hverdag? Ej, Makanui, du er nødt til at fikse vejret igen. Det går hele tiden galt. Det var da også utroligt, altså. Så er der Betsy Crush. Hun skal være Ayla Secura. Ja. Og manden Malene, han skal altså også klædes ud. Han kan blive klædt ud som... Luke Skywalker. Darth Maul. Boba Fett. Boba Fett? Sikkert. Okay, så det der, det er Boba Fett. Og hende her, det er hende der, den anden fra Star Wars. Okay, fair nok. Så er vi simpelthen klædt ud alle sammen. Det er så også ved at blive aften. Vores Halloweenfest er ved at være slut. Det er mega ærgerligt. Jeg synes, det er helt vildt hyggeligt. Ej, hvor er det ærgerligt, det her, det ikke er en rigtig spåkonekugle. Det kunne være mega cool. Hvad er det her? Det mønter? Det ved jeg ikke helt, hvad vi kan gøre med, men der er en fremtidskube jo. Okay, Makanui stiller lige fremtidskuben et spørgsmål. Spørg om fremtiden også. Ej, hun kan ikke nå den, fordi det er bygget sådan. Ej, hvor irriterende. Men der ligger også en voodoo-dukke. Kan vi binde den til nogen? Åh, hvor er Mac Chisolot? Åh, han er jo selvfølgelig ikke i den her familie. Det er jo selvfølgelig kun dem, som vi har i den her familie, vi kan klæde ud. Der er jo dobbelt så mange, men de er bare en anden familie. Oj, prøv lige at se den her. Det er en hel masse kurve med sindssygt mange frugter. Og grøntsager. Og ting og sager. Ej, jeg synes, det er så vildt lavet, det her. Hun har bundet den til Mackerel Chisolot nu. Wow. Hun er totalt manisk. Hidkald Mackerel. Sig mig engang, er han gået? Er han gået hjem fra festen? Hallo, vi holder Halloweenfest, Mackerel. Jeg vil sige, julemanden er ikke kommet nu, men julemanden han kommer nok også derhjemme. Så man kan sige, der er nok ikke så meget at gøre ved, at han ikke er her. Så skulle vi tage hjem igen. Og det samme med påskeharen, skulle den ikke have været der klokken 1? Det kom den jo ikke rigtigt. Det kan vi jo godt blive enige om. Ej, men vi skal altså også til at skære et græskar, det har vi heller ikke fået gjort endnu. Jeg synes simpelthen, vi sætter alle vores simmer her til at skære et græskar. Undtagen Gurlig Genetik, fordi hun har det skidt. Du skal simpelthen ikke have det skidt. Du skal bare gøre os glad. Det er altid dejligt lige at sætte snud til, inden man gør sådan noget her. Og Jerome Davis, han kan lave et spøgelse. Lima Tytteberg kan lave et klassisk græskar, der er hvidt. Vera Funny kan lave... Hvorfor kan hun ikke lave et hæsligt græskar? Og hun har ikke niveau 5 i fingerfærdighed. Fair nok. Så kan vi sætte Akila til at lave... klassisk græskar, der er orange. Og Betsy Crush kan lave et skilleret græskar. Og manden Malene, han kan lave... et klassisk græskar. Det skal være grønt. Sådan der. Så sætter vi dem simpelthen lige i gang med at lave græskar alle sammen. Undtagen dem, der ikke gider. Hallo, hvad laver I? Okay, så er de i gang. Så er de i gang. Det er mega fedt, det her. Hvordan ser det ud, når de udhuler græskar? Vent. Vera Funnys telefon ringer. Der er bjørneaften på den skrinende lama. Det er mærkeligt. Ej, der vil vi altså ikke hen. Du skal herhen. Jeg troede, vi havde klubmøde. Det har vi også. Der er bare nogle af dem, der vælger ikke at komme. Jeg tror, vi genstarter det. Så kan det være, de dukker op igen. Sådan der. Nu har vi startet klubmøde. Åh, julemanden er kommet. Makanui! Det er Nikolaj Frost. Det var jo sådan, at i Havfruernes Kald, så endte det faktisk med, at Makanui hun blev kæreste med julemanden. De var et godt par. De var virkelig søde sammen. Men hvad laver du, Mackerel Chisolot? Ligger du bare der for dig selv? Han har virkelig ikke lyst til at snakke med nogen. Han er bare sådan en enspænder. Hun skal simpelthen lige lære julemanden at kende. Så kan hun bære mig om en gave og alt muligt. Jeg føler lidt, at min simmer er gået i stå. Jeg tror muligvis, mit spiller for tungt lige nu.
Og hvad skete der nogensinde med Jerome Davis og Akilah? Der skete ikke rigtig noget, men er de ikke snart færdige med at lave græskar? Jeg synes, det har altså ikke været en rigtig video, hvis ikke Jerome Davis han har scoret nogen. Er vi enige om det? Han kan lige lukke hende igen. Det kan være, hun lige havde glemt, hun godt kunne lide ham. De er altså lidt en lille smule glade for hinanden. Og så kan Mark Henry altså også lige lære julemanden lidt at kende. Vi kan dele Halloween-stemningen og lære at kende. Så kan vi skændes lidt om politik. Det er altid hyggeligt. Nej, det skal vi ikke. Og Jerome Davis og Akilah skal have første kys. Er det ikke lidt mærkeligt, når de har det her tøj på? Skal de ikke lige have deres normale tøj på? Vi skifter lige til normalt tøj, før vi har første kys. Ellers så er det underligt. De skal også være lidt alene. Eller find et sted alene. Vi skal gå ind sammen med dyrene. Så vi er de eneste, der står herinde. Ej, du skal ikke cykle derhen, Jerome. Du kan bare gå. Det er fint. Akilah, bliv. Bliv her. For pokker da. Ej, og så er påskeham også kommet. Gracie Mae, han er din. Men vi har ikke Gracie Mae i den her familie, så det må hun selv lige finde ud af. Så har vi simpelthen Jerome Davis og Akilah. De har ikke lyst til første kys mere. Jeg tror simpelthen stemningen den røg lige et øjeblik. Men der går ikke lang tid. Makenui, du behøver simpelthen ikke at holde øje lige nu. Nej, det skal du ikke, Makenui. Du kan gå ud og snakke med julemanden. Okay, er det snart tid til første kys i stallen, eller hvad? Sådan der. Så skal vi have første kys i stallen mellem Akilah og Jerome Davis. Kom nu. Det troede vi aldrig nogensinde, vi skulle se det her. Er vi enige om det? Er det det mærkeligste, der er sket i dag? Ja, det tror jeg vist nok, det er. Men jeg er faktisk vild med det. Jeg synes, det er fedt. Så er Jerome simpelthen på scoretogt igen. Wow, Makenui har fået en hest til julemanden. Så kan vi også invitere til at overnatte, men de bor jo sammen. Gør de ikke det? Jo, vi har begge to i den her familie. Ej, det er totalt underligt jo. Sådan der, så er Halloween slut. Men det betyder jo ikke, at uhyggen er forbi, vel? Vi kan jo spørge Akilah om at blive kærester. Det er jeg sikker på, at Jerome han rigtig gerne vil. For slet ikke at snakke med Akilah. Fælles overnatning, det lyder sjovt. Okay. Men hun vil også gerne være kærester. Fedt nok, mand. Vi kan ikke rigtig prøve at få et barn i busken, men vi kan til gengæld... Wow, fri til. Wow, nej tak. Vi kan sige juhu i busken. Grunden til, at de ikke kan få barn i busken, det er jo netop, fordi vi er 8 i husholdningen i forvejen, og så kan der ikke være flere. Jeg ved ikke, hvor der er en busk, men det er jeg sikker på, at de nok skal finde ud af. Julemanden forsvandt! Nej. Man kan nu i bedre halv næste år, mand. Eller, det er jo kun Halloween, så det er jo faktisk snart jul igen, ikke? Sådan, Jerome, han er på vej. Akilah, skal du ikke med? Jeg er ikke sikker på, at hun skal med. Jeg tror simpelthen ikke, de havde ikke rigtig lyst. Prøv lige igen. Okay, de vil gerne have juhu i busken. De skal virkelig begge to tisse, så jeg håber, de lige klarer det inden. Ej, lad os lige gøre noget ved det der. Det er synd for dem. Det er virkelig synd for dem. Sådan der, nu skal de ikke tisse mere. Så hvem er det, der sidder her? Det er manden med Len og Vera Funny. De sidder her og snakker sammen. Det er hyggeligt. Hov, vand, hvor er busken? Hallo? I kan ikke bare gå i busken uden at sige det til mig. De er gået i høballerne i stedet for. Det er jo selvfølgelig også kreativt. Jamen, goodbye og god fornøjelse og alt det der. Held og lykke. Jerome Davis har gjort det igen. Hvor er det dejligt. Find stearinlysene frem og gør det romantisk. Akilah skal til at dyrke juhu for første gang. Tænk, at det også gælder for Jerome. Eller hvad kan man sige? Måske er det ikke første gang for ham. Okay, men jeg tror faktisk, det er ved at være på tide til hjem til huset igen. Og så afslutter vi klubmødet. Jeg synes altså lige, at jeg vil pointere, at det her rum, det er fantastisk. Jeg kan slet ikke forestille mig nogensinde at bygge noget, der er så pænt i Sims. Så pænt og så meget præcist ind i den her stil, som hun prøver at gå efter. Sindssygt. Eller han, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er en hun eller en han. Men lad os tage hjem alle sammen. Jerome han slutter selvfølgelig lige dagen af med at stjæle en genstand fra det smukke byggeri. Sejt, Jerome. Super sejt gjort. Du har sikkert også stjålet den der cykel. Jeg ved faktisk ikke, hvor han skulle have den fra. Han har nok stjålet den. Ja. Yeah. Og så er vi kommet hjem i huset igen. Det har været mega fedt at holde Halloweenfest. Det har været mega fedt at få et gensyn med alle de gamle simmer her fra de gamle serier. Hvis du også synes, det har været mega fedt at se de gamle simmer igen, så smid lige videoen et like og skriv det også gerne som kommentar. Jeg ved godt, at 2020 er mega nederen, og det er helt vildt ærgerligt, at man ikke kan komme ud og rasle til Halloween. Men så kan man i det mindste fejre Halloween sammen med alle de søde simmer herinde. Jeg håber, du får en super spooky, super uhyggelig og super hyggelig dag og aften. Og så håber jeg også, at vi ses i min næste video. Hej hej!